vende. Godt, stand der. Walk steady. Walk on steady. Er du god til det? Dygtig dreng. Godt, vende. Stand der. Stand der. Walk on. Walk on. Steady. Steady. Dygtig. Sådan, du er dygtig til det. Steady. Walk on. Kom. Walk on. Dygtig. Højre. Stand der. Stand der. Hallo. Walk on. Kom. Shh. Dygtig. Walk on. Dygtig. Vende. Stand der. Højre. Stand der. Walk on. Kom. Walk on. Kom. Mojo. Walk on. Kom. Shh. Dygtig. Sådan. Vende. Stand der. Walk on. Kom. Walk on. Højre. Stand der. Jeg kan ikke se noget her. Højre. Stand der. Dygtig. Walk on. Super, dreng.